Så får jeg endelig klapstolen brugt. Jeg har ikke engang åbnet den før nu. Nu skal man også smart. Jeg fik den der brugt til noget så. Odense, din gamle sove. Så er vi tilbage til Odense. Lad os finde hjem. Og så skal vi hente Freja, lige snart vi er hjemme med alt det lort her. Eller, jeg har lige et par to timer eller sådan noget, jeg lige kan lukke øjnene. Det bliver meget rart. Hvor vil du hen? Jeg vil gerne hjem. Ja, hjem. Så er vi kommet hjem med alt det forbistrede lort. Så det bare ligges. Så skal jeg lige hurtigt redigere færdigt. Jeg fik redigeret, ja, jeg har faktisk redigeret færdigt. Så bare lave lidt lyd på denne vlog til i dag. Og så skal jeg bare lige slappe af. Så skal den gemmes ud og lægges op nemlig. Men lad os komme ind. Der er gået et par timer siden i sidst så til hinanden. Freja, hun er blevet hentet, vi har spist aftensmad. Jeg har lige fået natmad, som vi så med Siranzi sauce. Så ja, jeg er virkelig, virkelig kvæstet. Jeg er ikke sovet i nat, og det er som om, at jeg fik lige sådan en time, en halvanden time på øjet. Det har jeg set tidligere, end jeg hentede for hende. Det er som om, at det er bare to forskellige dage for mig lige nu. Så jeg skal sove, du får en god slat søvn, så jeg er klar til i morgen, og nogenlunde optimal i hovedet igen. Så vi ses i morgen alle sammen. Jeg går i seng nu. Hej.